Det kunne jeg lige så godt have set over fra den anden hjemme, men det vidste man ikke. Vi har ikke dem alle sammen med. Der er en masse nede på marken stadigvæk, tror jeg. Så det tror jeg, skal det... Skal lige ned og have dem med. Jeg begynder at lande. Ja. Det er en hund, ikke? Det er det eneste, der råber de andre. Der kommer også en ordentlig buket derovre for en lille helt sort der. Wow. Og i møllerne der. Wow, det siger jo i møllerne der. Det er helt sort derovre. Ja. Ja, der kommer en ordentlig flot der også. Så. Rovfugl. Ja. Hold da op, en ordentlig skovfugl, der kommer. Det er en familie, der kommer der noget med ind i. Der er 3 klummer. Der er faktisk mange lige over, man ikke kan se. Det er sjovt, man ikke kan høre dem, fordi når vi har den flok hjemme i haven, de larmer da helt vildt. Så må en person mere med derude. Kommer der ud på. Et eller andet smule i hovedet. Ja. Er det rigtigt, at de kun drejer til venstre? Nej, det er det ikke. Der var en tv-udsendelse, hvor men han virkelig fortalte om sort sol, og tv-udsendelsen hed